Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg er blevet ret hooked på de her Fibermood syblade. Det er et hollandsk koncept med blade, ligesom i de gode gamle dage med vores danske syblade, hvor man tegner mønstre af. Fibermood, de har en lidt anden tilgangsvinkel til, hvordan man tegner mønstre op, og i det hele taget, hvordan et syblade ser ud. Så jeg vil gerne vise jer, hvordan man finder frem til mønstrene og udnytter de muligheder, der er. Bladet er bygget op af en masse smarte modeller, og modellerne er vist på forskellige størrelser og i forskellige variationer. Og den model, jeg har for øje og lige vil tegne op nu, det er den model her, som hedder Elaine. Og der er lidt forskellige billeder af, hvordan Elaine ser ud, og jeg har en fin oversigt over for- og bagstykke. Og en sværhedsgrad. Der er også nogle små markeringer hernede, der fortæller, hvilke mønsterark jeg skal have fat i. Men først så skal jeg lige ind og have fat i mønsterarkene. Og der er sådan en folder herinde i midten af bladet, hvor alle mønsterarkene ligger. Og når jeg folder ud her, så kan jeg se, Elaine, at jeg skal have fat i mønsterark A og B. Og dem har jeg her. A og B. Og her er de vist i den røde farve, så det er den farve, jeg skal gå efter. Bagsiden har en anden farve, og det vil være til nogle andre mønstre. Så nu er jeg på sporet til at få min mønsterark foldet ud og gå i gang med optegning. Når jeg lægger mønsterarket op foran mig, så sørger jeg for at have det røde A op i højre hjørne. Og så kan jeg gå ned og se her på, det røde A ligger her i højre hjørne, så ligger de mønsterdele placeret på den måde, jeg kan se her på tegningen. Så det er rimelig enkelt at spore sig ind, og det er jo stadigvæk også den røde farve, vi skal gå efter. Så her skal jeg finde fra 1 til 7. Her på A'eren skal jeg så finde 1A, 2B, 6 og 7 og en 4. Og jeg kan for eksempel se 4'eren, den ligger hernede i hjørnet, og ret tydeligt er det her, den ligger her på kanten her. Jeg har en størrelsesoversigt her, og når jeg går ind og læser om mønsteret, så har jeg en fin oversigt. Det her det er Elaine nummer 71, så slår jeg op på side 71, og her har jeg målene. Højde og overvidde, som er de to mål, der er afgørende for at lave Elaine. Så højde i centimeter og overvidden, altså omkring bysten, har vi her også i centimeter. Så er der også beskrevet, hvad blusens mål er, så man ligesom kan fornemme, hvor meget is, altså hvor meget ekstra man vil have på modellen. Så bysten, der er nævnt her, er blusens mål, altså tøjets mål. Så for eksempel her i medium står der 139, og det er altså lagt til en overvidde på en 96. Så der er en pæn stor is på denne her model, og det kan man næsten også fornemme, når det er sådan en flagermusmodel. Her står også længden på blusen og ærmelængden på blusen. Så ud fra de her mål vil jeg skulle tegne en medium af, og det er så det, jeg finder her. Elaine og medium. Så har jeg den streg med en lang og en kort og en lang og en kort. Det er den, jeg skal gå ind og følge, når jeg tegner mønstret af. På med mønsterpapir og tegn over. Og her på oversigten kan man se, hvor mange hak vi skal have med. Alle små ting, man skal tegne af og huske at have med, de er angivet her på tegningen. Så man simpelthen kan se, hvor der er små hak, man skal huske at have med. I nogle tilfælde kan mønsterdelene godt være delt, fordi det ellers vil kræve et kæmpe stort mønsterark. Og for eksempel her har vi en, der hedder 1A og en, der hedder 1B. Så de to dele tegnes hver for sig, og så taper man dem sammen, så de bliver til én del. Og det er fint forklaret heroppe, at mønsterdel 1 den består af 1A og 1B. Her havde vi så størrelsesoversigten,
og lige en billede af en snittegning af modellen. Der er lagt nogle linjer ind, så hvis man har brug for at forlænge eller forkorte mønstret i for eksempel ærmelængde, jamen så er der vist her, hvor det er et godt sted at gøre. Og det samme med bluselængden anbefaler de, at man gør det hernede, enten for at forlænge eller forkorte. Det er det, der er angivet her. Hvis man har brug for en oversigt til, hvordan man lægger mønstret på stoffet, så kan du logge ind på fibermood.com og logge dig ind med en e-mail og et password. Det er ikke noget, der koster noget, men det åbner op for en verden med ekstra information om alle modellerne. Jeg har så søgt på Elaine, som modellen jo hedder, og så kommer jeg her ind og kan finde mange flere oplysninger. De samme oplysninger går igen, men for eksempel, hvordan jeg ligger, og hvordan mønsterdelene bliver lagt oven på stoffet. Det er tydeligt angivet her til de forskellige størrelser. Og her kommer vi så ned. Her kommer syvejledningen, som også er trykt heri. Så man finder altså flere oplysninger ved at logge ind på fibermood.com, for eksempel med stofoplægningen. Her har vi så muligheden for at se, hvor meget sømmerum vi skal lægge til. Så mønstrene, man tegner af, er ikke inklusiv sømmerum. Her på tegningen kan vi se, at forstykket her er til fold, så der er jo 0 i sømmerum her mod fold. Så er der 1 cm resten af vejen rundt her. Og den her har sådan en speciel slis, der er der kun en halv centimeter heroppe i toppen. Så det angiver sømmerummene hele vejen rundt. Også på de forskellige dele her, belægningen, er der ingen sømmerum ude i kanten. Og denne her, der har en anden farve, det er ribben. Det er derfor, den har en anden farve. Det er noget andet end det ellers stof, der er valgt her. Det kunne også være angivet med, hvor der skulle fliseline på, så ville de have en gul farve her. Så en god oversigt, der tydeligt viser, hvor ligger jeg søm til, og hvor skal jeg ikke lægge søm til. Og så starter syvejledningen ellers udelukkende med billeder. Vis trin for trin med, hvordan man folder stoffet, hvor man skal sy, hvornår man skal stryge. Er det stikninger, pyntestikninger, det kommer på. Så hele syvejledningen er simpelthen angivet kun med tegninger hele vejen igennem projektet. Hvis man logger ind på fællesskabet, kan der også være ekstra videoer om, hvordan man syr de forskellige modeller. Så Fibermood giver dig et rigtig godt udgangspunkt til at lave nogle super spændende modeller. Følg det og flyt ind i det og lige få fornemmelsen af, hvordan det er, man følger mønstrene, tegner op og syr. Det giver rigtig god mening og nogle super smarte modeller.